Hej og velkommen til. Jeg hedder Henrik og kommer fra firmaet Mydesk. Jeg står herude hos Aero i dag i deres Innovation Factory, hvor vi får lov til at sætte vores løsninger op. Mydesk er en løsning til at håndtere fleksible arbejdspladser. En løsning, der kan bruges både i forhold til overkapacitet, men også i forhold til underkapacitet. Forstået på den måde, at har man en underkapacitet, er det en god idé at have nogle fleksible arbejdspladser, så man booker ind på de dage, man ønsker at være på kontoret, og samtidig tilkendegiver de dage, man arbejder hjemme. Så på den måde, så kan man med færre pladser stadigvæk godt være flere hoveder, end man har pladser til. I overkapacitetssammenhængen kan det være relevant at vide, hvor meget plads man reelt set har behov for, sådan man netop kan justere ind efter det. Så det vil sige, lad os nu sige, at der ikke var så mange over IT-reservationer der, så kunne man bruge det område til at lave noget, der var mere aktivitetsdrevet. Og vi ved jo alle sammen, at mødelokaler, det er jo faktisk et af de steder, hvor der oftest er et større behov end pladserne. Man kan også booke sig ind på mødelokaler, og det fungerer efter samme princip, som hvis du reelt set booker et mødelokale til et møde gennem jeres Outlook. Den er også integreret direkte op imod Outlook, men selve registreringen af mødet foregår ind i Mydesk med forplejning og alt muligt, og havner så i jeres mailbox. Hvis ikke man er typen, som er så rigtig god til at planlægge sin tid, det vil sige, hvor jeg vil sidde her i næste uge, så kan man bruge de her IoT-enheder. Og de her IoT-enheder placeres så på en skrivebordsplads, og så sætter man sig egentlig bare der, hvor man har lyst til. Selvfølgelig forudsætter det jo, at pladsen er ledig og ikke er reserveret på forhånd af dem, der er gode til at sådan kigge fremad. Men man sætter sig der, hvor der er plads, og så registrerer den automatisk, at den her plads den er optaget resten af dagen. På den måde så opsamler man information, uanset om man er god til at planlægge, eller man bare sætter sig, så man har den viden, der skal til for at træffe de rigtige beslutninger. Løsningen kan tilgås både på web, som det er her, så har vi et Outlook app inde, og så har vi en mobilapp, som fungerer både på Android og iOS. Hvis I synes, det her lyder interessant, så skal jeg med glæde stille mig op og fortælle lidt mere om applikationen.